Mit navn er Mikkel Friisholm. Jeg er udlært kok, og jeg er chokolademager, og vi laver vores chokolade på vores lille chokoladefabrik i Herslev. Kakao og chokolade er det samme, men også to forskellige ting. I virkeligheden så er kakao en 5.000 år gammel historie, men chokolade er en 150-200 år gammel historie. Chokolade, som vi kender det i dag, er den industrielle revolution. Det er, at vi opfinder nogle maskiner, at vi begynder at kunne drive de her maskiner med andet end håndkraft, og at vi ved hjælp af de her maskiner kan lave det fantastiske produkt, vi i dag kalder chokolade. Forståelsen af at bruge maskiner er stadigvæk, at maskinerne er et værktøj. Processen er styret af os, men vi skal bruge maskiner for at kunne lave verdens bedste chokolade. Det handler jo om, at kakao vokser hele vejen rundt om jorden, plus minus 20 grader nord syd for ækvator. Kakao kommer fra Syd- og Mellemamerika og er en stor del af kultur- og kvalitetsforståelse derovre. Så det var naturligt for os at kigge i retning af Syd- og Mellemamerika i forhold til at finde verdens bedste kakao. I Nicaragua havde man af forskellige sociale og politiske grunde gammel kakao fra før den gik at lave, om man så må sige, og derfor så var Nicaragua et naturligt sted for os at kigge efter verdens bedste kakao. I samarbejde med farmerne, i samarbejde med eksperter, biologer, der har vi sat os ned og skabt den logistik, skabt den kvalitetsprotokol omkring det at lave kakao, som i sidste ende førte til, at vi skabte 6 nye sorter, 6 nye kloner, som gør, at vi i dag for mange år siden lavede de første single bean chokolader. Den højere kvalitet er noget, som bønderne ved alt om i forhold til at dyrke træer. Der er også en kæmpe proces omkring post-harvest, omkring indsamling osv., som vi var nødt til at være med til at skabe i samarbejde med alle de her dejlige mennesker. Vi har arbejdet med dyrkning, vi har arbejdet med alle de forskellige processer, der skal til for, at kakao i virkeligheden kommer ind i det 20. og 21. århundrede og bliver noget helt andet, end det har været før. Det første samarbejde med bønderne i Nicaragua kastede af sig var, at vi arbejdede med lokale sorter, som vi rendyrkede til rene kloner. Altså vi fik enkeltsorter, ligesom Cabernet, ligesom Riesling, ligesom Nebbiolo, som skabte basis for, at vi kunne arbejde meget mere præcist og meget mere med smagen i den færdige chokolade. Når vi arbejder med enkeltsorter, har vi også mulighed for at styre fermentering af kakaoen meget mere præcist. Vi kan bestemme tid, vi kan bestemme, hvor mange gange vi vender, hvor mange gange vi ilter, og alt det her er med til at give kakaoen og dermed chokoladen forskellige udtryk. Altså igen, vi arbejder med chokoladen på samme måde, som en vinbonde arbejder med sin druer for at lave vin. Når man har høstet kakaofrugterne og tager bønnerne ud, så kommer vi den i kasser, hvor de fermenterer. Kasser er optimalt, fordi der kan vi styre processerne meget mere præcist. Det første, der sker, er, at vi arbejder med en gæring, vi arbejder med en mælkesyrefermentering, vi arbejder med en eddikesyrefermentering, og processen tager et sted mellem 4 og 6 dage, og noget vi styrer efter smag. Efter fermenteringen skal bønnerne tørres. Tør vi hurtigt, fikserer vi mere syre i bønnerne, tør vi langsomt, laver vi mere aromatiske og runde bønner. Begge dele kan være noget, vi gerne vil have. Intet er rigtigt, intet er forkert, andet end at det bliver til verdens bedste chokolade. Når kakaobønnerne er færdigt tørret, bliver de pakket i sække. Sækkene bliver læsset ombord på en container, og rejsen mod chokoladefabrikken i Herslev starter